Hej med jer alle sammen derude. Jeg hedder Pernille Højmark, og jeg vil lige fortælle, at jeg har altså delt min Facebook i to. En til mine private venner og familie, og en til alle jer andre derude, som gerne vil være venner med mig. Lige nu der er jeg i gang med at lave en julekalender, som vi er ret stolte af. Og hvis du også synes, den er fed, så hjælp os med at dele den med dine venner. Så bliver vi glade, og så bliver det en dejlig jul. Hej.